Vi står her med Louise fra Sankt Annæ skolen og Frida fra Ørestads friskole, som til daglig spiller sammen i Bønne 8. I dag der skulle vi møde hinanden, og Frida, du har sidste år spillet på Sankt Annæ skolen. Louise, hvordan havde I det med det? Føler sig lidt presset, fordi Frida er en god spiller, og det er lidt irriterende, hun flyttede. Ja. Havde I forberedt jer på hende? Ja, lidt. Vi prøvede at sætte hende, sådan, vores, nogle af vores gode spillere i sådan, den side, hvor vi tænkte, hun ville være. Men, fordi hun plejer at spille i venstre, men det gjorde hun så ikke i den her gang. Frida, hvordan var det at spille mod din gamle skole? Altså, det var lidt mærkeligt, ikke? Fordi jeg var vant til at spille med dem. Men det var sådan ret godt, fordi jeg havde en masse viden sådan, omkring holdet, så jeg vidste nok, hvor de fleste ville spille, og det havde jeg også, fordi jeg også sagt til hele mit hold og sådan noget. Ikke? Ja. Så det havde vi ligesom lidt nogle fordele ved. Ja. Louise, vi havde en uheldig episode med jeres målmand, Kaiser, som pludselig besvimede. Ja. Var det noget, der påvirkede jer? Ja, fordi vi vidste ikke helt, hvem der så skulle stå på mål. Vi havde ikke rigtig andre. Og så blev jeg så nødt til at gøre det, og jeg står normalt ikke på mål. Ja. I var bagud 2-0 og kommer på 2-2, eller på 2-1, ja, og har mulighed for at score til 2-2. Hvad tænkte du der? Jeg tænkte, måske har vi en chance. Ja. Men så, Frida, tog du sagen i egen hånd, ja, til slut 2-1. Og scorede til 3-1 og slukkede lyset. Ja. Kan du beskrive det sidste mål? Altså, jeg fik bolden på midten, og så tog jeg bare turen op. Altså, sådan, lavede nogle lange afleveringer til mig selv og lidt forbi spillerne. Altså, sådan, altså, jeg tror ikke, de var helt klar på, at jeg ligesom lige valgte at tage en friløber. Så jeg kom lige op og kom ud med nogle spillere, og så skød jeg mig på mål, og så gik den ind. Ja. Så det var en ret rar følelse. Ja, men tak skal I have. Og held og lykke fremover. Ja.